Hej, jeg vil godt købe et æble til 4 kroner. Nu koster det 6 kroner. Okay, så tager jeg det alligevel. Nu koster det 8 kroner. Ved du hvad, det er sgu ikke råd til. Vi ses. Hej, kan jeg godt låne nogle penge til et æble over på markedet? Ja, det kan du sagtens, men renten er altså 9,2%. Okay, hvorfor er den det? Jamen det er fordi i banken, der vil vi gerne sørge for en sikker økonomisk vækst, og det gør vi ved hjælp af renter. Okay, Men her er det nogle penge. tak. Hej. Hej. Hej, den der flotte grønne t-shirt der. Ja, det har vi. Den koster 200 kroner. Hej, den i medium også. Ja. Super. Jeg går lige hjem og tænker over det. Okay, godt nok. Hej. Hop. Hej igen. Hej, hvad så? Det var den der t-shirt der. Ja. 200 kroner, ikke? Nej, den er blevet 300 kroner nu. Hvorfor dog det? Det er fordi, at det antal varer, firmaet producerer, kaldes udbuddet. Når mange kunder gerne vil købe den vare, siger man, at efterspørgselen er høj. Da vi er den eneste butik i landet, der sælger den her t-shirt, kan vi sætte prisen op. Men lige så snart andre firmaer begynder at lave den her t-shirt, bliver udbuddet større, og prisen falder. Forstår du det? Ej, hvor er det surt, at jeg ikke har nogen penge. Jeg har ikke engang råd til et æble. Jeg bliver nødt til at anskaffe mig et job. Måske nede på det lokale lager. Øj, hvor fedt, jeg har fået arbejde her. Jeg går lige ind til chefen. Hej chef. Inden jeg begynder at arbejde, så vil jeg godt lige lære lidt om, hvad man skal og sådan noget. Okay, fint. Sæt dig ned. Okay. Godt. Først skal jeg lige sige til dig, at der skal være en balance mellem eksport og import til udlandet. Altså, vi skal have en balance mellem, hvor meget vi får ind i landet, og hvor meget vi får ud af landet. I Danmark har vi faktisk et overskud, fordi vi sælger mere til udlandet, end vi køber. Er det godt? Nej, det er faktisk ikke særlig godt, fordi det betyder, at vi har mange penge mellem hænderne, og så køber vi mere i udlandet og får underskud. Okay. Nå. Ej, hvor er det ærgerligt, at jeg skal betale skat for min butik, så staten kan tjene penge. Jeg skal også betale afgifter, fordi jeg sælger alkohol. Nu vil jeg udvide min forretning, men jeg har brug for penge, så jeg deler min forretning op og lader folk købe aktier. På den måde får jeg penge, mens dem, der køber aktier, får penge, når det går godt. Hej, jeg vil gerne købe en aktie. Jeg ved godt, at det er en usikker investering, men jeg tror, at det vil gå firmaet godt.
Hej.